uniform, det var helt tilbage til, da man startede brandkorps op rundt omkring. Så får de her brandfolk have noget stærkt, solidt tøj til at komme ud og slå brand i. Så fik man gamle aflagte politiuniformer, fordi det var sådan noget møragtigt noget, det her på. Og så holdt det med at skulle have uniformer til gala og sådan noget. For nogle år siden, vi kommer nok tilbage til det, da vi kom ind i et nyt selskab, så blev vi rigtig mange medarbejdere, og der er stor udskiftning i dag. Dengang jeg startede på brandstationen, der var der kun en, der var under 10 år, da jeg kom op. Inde i Herning, der holder de jo måske 3 år i gennemsnit derinde eller sådan noget. De får rigtig mange unge mennesker fra beredskabsstyrelsen. Så det er en kæmpe post at skulle holde det i gang med de her uniformer. Men vi kan nok godt blive enige om, at det ser godt ud, det der. Ja, jeg synes jo, det er en fornærmelse, at de mennesker, som vil arbejde og give deres liv og helbred for at være brandmænd, at de ikke kan blive klædt pænt på. Det synes jeg. Det der, det giver jeg ingenting for. Det er arbejds. Nok om det. I 70'erne, der kom kommuner. Jeg tror, hvis der skulle være en her, der ikke ved, hvad det er, så tror jeg lige, skulle til at præsentere os. Nå ja, det kunne jo være. Jeg tror alle sammen, de kendte mig, og det er helt åbent. Ja, vi kan godt se alle sammen, hvis jeg tænker. Jeg vil bare sige, det er ikke min søster. Han har fået briller siden. Det er ikke min søster. Og ja, jeg havde hår dengang. Det jeg vil lige starte med at sige, hvordan kom brandstationen i Sønderfælde? Der skete det under kommunalreformen i 70'erne. Jo, jeg kan godt præsentere. Ja, fordi så kommer jeg lige bagefter. Okay. Jamen, for jeg der ikke ved, hvem jeg er, så er jeg John Risberg. Jeg har også kaldt Lille John i mange år. Det er noget med størrelsen. Men sådan var det. Og det var også sådan, dengang jeg startede som brandmand, der var nogen, der sagde, den bitte pige der, han skal ind og var brandstation. Men da jeg så først kom ind, så var de jo glade for mig alligevel. Så det gik jo. Men i 70'erne, der kom kommunalreformen. John, prøv lige vent lidt. Vi skal lige følge slag i skanken. Hej, jeg hedder Bruno. Til dem, der ikke ved, hvem jeg er, så hedder jeg Bruno, ja. Jeg er søn ud fra Jens Knudsen Jensen, nu er Solin mig og Rita derude fra. Og dem, der ikke ved, så er halvmanden heroppe. Jeg har rundt deroppe og styrer og regerer deroppe også. Jeg er den, der har sad på brandstationen længst tid nu. Jeg kan ikke holde 40 år, som John han har. Jeg har 24 år her til mig. Og så går jeg ud fra, at jeg får lidt ekstra på brystkassen her til næste år igen. Og så må vi så se efter om det er 25 år, eller om vi skal tage flere, når vi kommer hertil. Ja. Er vi klar? Nej, overhovedet ikke. John han startede med at komme ind til beredskab, eller ind til CF, dengang du startede. Ja. Kan du lige fortælle om, hvorfor du kom ind i brandvæsenet? Jeg kom ind til CF i 74. Skulle aftjene med værnepligt. Og det gik sådan set rigtig godt. Det gik så godt, at de syntes, at jeg skulle være befalingsmand derinde. Det havde jeg bestemt ikke lyst til. Så efter min tid derinde, der skulle jeg så have en masse efteruddannelse. Og det skulle jeg have inde i Herning, inde ved det kommunale beredskab, eller civilforsvar, som det her dengang. Og det var en uge i sommerferien. Det var hver 3. weekend. Og det var jo ikke til at holde til. Jeg skulle ikke til alt det der hele tiden. Og det skulle jeg i hvert fald mindst en halv år. Så havde jeg en kammerat, der hed Paul Arne. Han var begyndt som brandmand. Han var en af de første, der var med dengang, man startede brandvæsenet. Han sagde, at du skal komme ind som brandmand. Så får du sådan et designeringsbevis, og så er det over med alt det der. Nej, det kunne jeg da måske prøve. Jeg kunne da altid være der en stykke 10, tænkte jeg. Og jeg kom ind til det der, og da de så havde godtaget ham og pige, der var kommet, så gik det faktisk helt ret med det. Og jeg fandt ud af, at det var en helt speciel kammeratskab, man har som brandmand. Der kender vi hinanden sådan lidt ned ind under blusen og sådan.
som vi plejer at sige. Nej, det er også et bøvlet. De kender også vores mentale aspekt af det arbejde at være brandmand. Så det var faktisk rigtig godt. Man lærte både noget om dem, men også om sig selv. Og da det så ligesom var grundstenen for det, så startede jeg så i 75 på prøve i 3 måneder. Og det skulle man dengang, og det tror jeg faktisk, man skal endnu. 3 måneder skal man ind til en prøve, hvis man bliver... Eller ind til... Ved Beredskabsstyrelsen? Nej, ved brandvæsenet. Brandvæsenet, det er et ganske almindeligt ansættelsesforhold, som i alle andre virksomheder. Okay. Ja, hvor du har en prøveperiode. Ja. Men dengang det var slut med det der beredskab og komme ind til brandvæsenet, så skulle jeg lige have 3 måneders prøvetid for at se, om jeg stod til det. Og til at begynde med, så var der jo nogen, særligt på en hold, der jeg ikke synes, at jeg skulle i hvert fald ikke være på deres hold. Han er jo ikke ret stor, altså hvad kan han som brandmand? Jeg siger, jeg kan altid sprøjte ned i en kælder. Nå, det var så også fint, og så kan jeg bruge en stige. Okay, jeg blev så godtaget til at være brandmand. Og jeg synes faktisk, det gik helt godt. Og dengang vi startede med det brandvæsen der havde vi 2 køretøjer. De var så kommet der, man startede brandvæsenet i 73. Der havde man en sprøjte og en slangetænder. Og det var så ligesom det handlede om. Og man havde de her dragter. John, det er altså min tur. Vil du ind nu? Du glemmer mig. Nej, jeg glemmer dig. Jeg står herovre på sidelinjen, jeg står så triller ind. Du skal vente til jeg er færdig med. Nej, det skal jeg ikke. Han vil så gerne, det er ungdommens. Det er simpelthen dejligt, så der er 52 år, så stadigvæk kalde ungdommen. Det er fantastisk. John, han kom ind til CF, som det hed dengang. Jeg havde en anden vej ind i det. Jeg har simpelthen decideret en dato på, hvornår det var, jeg bestemte mig til at ville være brandmand. Det var den 29. marts i 1987. Der var min mor og far, jeg mener faktisk, det var til sølvbryllup hernede i forsamlingshuset, og da de kører hjem der om natten, der kan de bare se det hele orange, da de kører ned i regnen. Min storebror havde passet dyrene den aften, og min søster og mig, de var sådan på alderen der, og bare vi hjemme, eller tog med ned til dem og sove. Men så måske næste dem spiste vi hjemme og sove, så mor og far vidste faktisk ikke, om vi var hjemme og sove. Men vi har så valgt at sove ned ved den på præstøkken. Da de kommer forbi, der kan de se, at der er så meget ild, og de kan simpelthen ikke komme ind i huset. Så de rejser faktisk direkte videre hen til Robert Else Olsen. Og for at lade mere derhen, der var jo ingen mobiltelefoner. Og så tilbage igen, og så får de brudt døren op herinde for at komme ind og se efter. Men de kunne simpelthen komme op på loftet, hvor vi så heroppe. Men de får hævet en masse billeder og forskellige ting ud derindefra. Når jeg lige viser de billeder her, så er det den eneste brand, vi kommer til at se billeder fra i dag. Karsten var ved at snakke om, at der er mange regler her i dag, så vi tør ikke for godt at vise noget rundt omkring fra sådan. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så stiller jeg også bare dem. Men det er også sådan, vi kan ikke svare på alt. Det er ikke alt, vi må sige. Ja, det der mellembygning der, det stod ikke til redde dengang. Vi tager lige hurtigt igennem. Køkken. Maden var færdig. Mellembygningen gik til derude, men huset, hvor køkkenet var det mest skadet den igennem, var 5% fra at blive væltet også. Og der har vi også lige en fin ung fyr der. Var det ikke her, jeg kunne trykke med den der? Hvor havde jeg den pind den? Der. Se der. Se sådan en fin ung fyr, der står der. Ja. Det er inden for køkkenet, det der. Det er vores styrerum, og det er der, man mener, at branden er startet. Man har en teori om, at vinden havde slået ned i skorstenen, og så havde slået fyret ud, så det stod ulme sådan røggasser derinde, og så er der noget, der er tændt, og så er det så bange. Hunden, vi havde, den lå faktisk herfra, hvor billedet er taget, der var nogle skab over. Den kravlede ind i et skab i vasset og skulle sove. Den lå stadigvæk i sin kurv. Jeg kan ikke forstå en oliefyr, der kan blive slået ud og stå ulden. Men når jeg ser sådan en skorsten der, så kunne jeg da godt have en teori om, hvor branden er startet henne.
Og så er det der en røggasser derinde, for der er dræbt hunden simpelthen. Der var også nogen, der var ved at have en teori om tørretumbler. Men jeg tror mere, at der er en skorstensfejer, der har en forklaringsproblem. Ja. Ja, det er stærkt vel, når man selv kommer derfra. Som sagt, så sov vi nede ved min storebror, og jeg kan huske, vi lå på sofaen og sov, og det bragede døren op, det kunne blive en forfærdelig hus derinde, og det blev snakket, og det var helt op at køre, og folk de græd, og faktisk sammen, jeg skal lige sige, samme dag, der havde vi skulle hente mig til at skulle ud ved Henning Lysgaard ude på Bardevej. Vi havde købt derude, der skulle vi hente, men det nåede vi simpelthen ikke, fordi med store ord har alt for meget at se til. Og så kommer de ind, og det brænder derude, og det er helt lavet, det er sådan en forfærdelig brand, og jeg kan huske, det eneste, jeg tænkte, det var, kæft, det godt, vi kan hente mig til Asger. Men så stod sagen klar, jeg ville være brandmand. Fordi da jeg hørte om det her røgdykker, de har været inde for at lede efter os derinde, og det hele og så det her, så ville jeg bare være brandmand. Så det stod rimelig klar for mig, dengang jeg skulle ind som værnepligtig, at det var ved Beredskabsstyrelsen, at jeg skulle ind. Det er en meget slør billede fra min kørekort af, så ser den stadigvæk ud min kørekort i dag. Nydelig ung mand. Så John, så må du godt få lidt tid, og Karsten, kan du sætte det her billede i gang? Ja, tak. Jamen, det var da en fin forklaring. Jeg var slet ikke klar over brugen. Det var sådan, det rigtigt. Du så sådan. Der kommer noget. Fortæl mig. Jeg synes også lige, vi skal have på plads, inden jeg starter som brandmand, lige at fortælle, hvorfor brandstationen kom til at ligge i Sønderfælden. Og det var det, jeg var ved at prøve at sige før med kommunalreformen, som gjorde, at man var lidt i tvivl om, hvor det hele skulle ligge. Man vidste i hvert fald, at kommunekontoret skulle ligge i Tibet. Og det kan jeg huske, der var lidt ballade om. Men så var det således, at pludselig så var en kommune blevet 5.000 indbyggere, og så forventede staten, at man fandt ud af et eller andet til at bekæmpe brand. Enten man fik nogen til det, eller man selv gjorde det. Og det skal siges, det var også sådan, forsikringsselskaberne pressede rigtig hårdt på, fordi der var stor træindustri hernede omkring os samtidig. Og derfor så blev det således, at brandstationen kom til at ligge i Sønderfælling, fordi at der var nogle af forsikringsselskaberne, de ville også give penge til, at vi fik en brandbil. Og så blev det så bygget en brandstation, og vi fik de første biler hernede, og så skulle man have uddannet folk til at gøre det. Jeg kan huske, da jeg startede 3 år senere, end når jeg startede med brandvæsenet. Så kan jeg se, Niels Bjarne er her. Og han var jo en af dem, der var med fra begyndelsen af. Jeg ved ikke, hvor træning man fik. Men i hvert fald huske, dengang jeg kom, det var kniven med træning, i hvert fald med hensyn, hvis man skulle have højdykker. Det var ikke noget, man sådan lige specielt havde haft kursus i. Men efterhånden, så fik vi det til at køre sådan, som det skulle. Og vi fik så mere og mere træning efterhånden. Og det gjorde jo selvfølgelig også, at vi synes, at vi kunne godt kalde os brandmænd lige pludselig. Og, men jeg vil så indrømme, nu har jeg så været i tre brandvæsen, kan man næsten sige. Det startede ved Åskov Kommunes brandvæsen, så kom jeg til Herning Kommunes brandvæsen, og det kom så til at have forskellige ting i Herning. Men dengang vi kom under dem i 83, fordi at der var nogen i kommunalbestyrelsen, der syntes, vi skulle være Falk. Og det var den her, der ville, af den særlige grund, at vi gik 16.000 kroner ned i løn.
i vores årsløn. Og det var mange penge. Det var jo næsten mere end halvdelen, hvad vi fik. Så det havde vi ikke lyst til. Og nu har vi Poul Bjerre med her i aften. Han var vores tillidsmand dengang. Og du ved, hvordan vi slåsede med det. Med borgmester og brandkommissioner og hvad det ellers var. Så det sidste, så blev det således, at vi sagde til hinanden, altså, vi vil ikke give alt, for uden at vi giver vores krop og sjæl, så vil vi ikke give afkald og alle de penge. Simpelthen ikke. Så hvis ikke de kunne tilbyde os mere, så ville vi sige op. Det kunne vi ikke. Vi kunne ikke bare lige sådan sige op i fællesskab. Vi spekulerede lidt frem og tilbage. Så fandt vi ud af, at vi faktisk kunne sende en opsigelse hver dag. Det endte med, at der var 10 ud af 12 brandmænd, der sagde deres job op. Så skal jeg love for, at den øverste chef for brandvæsenet, som vi var borgmester, han kom op og stod. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad kan vi da gøre? Jamen, det vidste vi ikke rigtig noget om. Men vi kom ud til en større brand, og der er jo så herren ude og hjælpe os. Og så blev det snakket det der med, at det er jo nok den sidste brand, vi er til, fordi vi holder jo. Ej, det kunne jeg ikke forstå. Og så sagde de, men det kunne da være, at vi kunne komme under herren brandvæsen. Jamen, vi tænkte selvfølgelig, vi kunne selvfølgelig prøve at få dem ned og fortælle om det. Hvad de havde lyst til at gøre. Og så kom herren brandvæsen ned der i 83. Og vi fik en snak om det omkring bordet. Og de sagde så, at de ville give den og den pris i vores løn. Og det gjorde så, at vi gik 6.000 i løn. Det kan vi så ligesom forhandle om. Og så lovede de os på et tidspunkt, så ville vi få en tankvogn. For selvom det var Åsgård Kommune, og det betød, at de troede, at vi havde en å alle steder. Ja, det var jo ikke alle steder, det var en å, når vi kom ud på landet. Så den gik vi med til. Og så blev vi så brandmænd under Herning Kommune. Og det var en helt anden måde at være brandmand på. For det første så har de jo haft brandvæsen i 100 år. Så det har jo da haft tid til at opbygge noget, som lignede rigtig en brandvæsen. Jeg vil ikke sige noget skidt om den tid i Åsgård Kommune, fordi én ting, det kan godt være, at vi ikke var helt med på alt vores udstyr og køretøjer, hvad ved jeg. Men vi havde en fantastisk sammenhold. En ånd, der var helt speciel. Vi havde brandfester, og vi havde konerne med til at og bage brød, og hvad ved jeg, når vi skulle have et eller andet. Så det var den har vi så prøvet, den der ånd, at bygge videre på. Og det er i hvert fald i hele den tid, jeg har været brandmand, der er den ånd været. Nu kan Rune komme til at fortælle, hvordan det nu er i dag, og hvordan det var efter jeg har holdt. Men ellers så synes jeg, det var... Jeg synes, det var rigtig godt. Det er en helt speciel... Vi er jo som brødre, alle os, der er brandmænd. Vi kommer jo ud for lidt af hver. Og pludselig så skulle vi til at køre til trafikuheld med fastklemte. Det var jo en helt speciel måde lige pludselig at skulle være brandmand på. Og det var jo også nogen, der kunne det i sagens natur, fordi det er ikke det rareste at være med til. Men fordi vi har været så stærkt sammentømret alle sammen, så vil jeg sige, at det gik faktisk over alt forventet. Jeg tror, at der var en par stykker, der måtte sige, at det her det ikke lyst til at være i det der. Men det er del af det i dag, og derfor har vi også brænder inden. Men det med, Rune, skal du prøve at fortælle lidt, hvor længe, hvordan det er nu? Det kunne du jo godt. Ja, det kan jeg godt. Jamen det er rigtigt, som John siger, der var mere sammenhold generelt, som for han. Der har man ikke sagt, at vi ikke har sammenhold længere. Det er simpelthen folk, man stoler 100% på, dem man er sammen med på en brandstation. Men det er lidt sådan alle steder, det er i foreningslivet, alle mulige steder, at
folk har ikke fået tid til at fordybe sig i det der at være sammen hele tiden. Folk har travlt med at komme hjem. Før han kunne vi næsten ikke sparkes ud af brandstationen i stedet for. Vi havde nogle gevaldige fester. Det er svært at samle folk til sådan nogle fester i dag. Så det er lidt anderledes. Men så må man jo lære at leve i det, og være i det på den måde. Og det er jo uanset hvad det er. Det behøver ikke at være en brandvæsen. Nu er der selvfølgelig også sket det, Bruno, at det er en anden sammensætning i dag. I har jo både fra Ukraine, og I har rumænere, og I har fået piger med også. Hvem skulle tro det? De piger, dem her, det er ikke bare langhårede. Vi har godt nok ingen rumæner længere. Vi har jo fået en ny sammensætning af beboere her i byen jo. Sådan er det bare, og så vi skal gerne se efter, om vi kan få inddraget dem noget mere i det. Og der er vi så heldige på brandzonen. Vi har haft en rumæner, han desværre holdt igen. Så har vi 2 ukrainer, så har vi en polak, og vi har en, hun er fra Litauen. Og så har vi i øvrigt fået en pige mere, der bor nede på Ågade, der er en tilflytter fra Fyn af. Så vi har 2 piger på brandstationen nu, og det giver bare noget helt andet. Det er faktisk lidt fedt at være, for dengang jeg startede, der kan jeg godt huske, der var nogen, der startede, skulle kraftedeme mega lige ind i brandstationen. Det er jo lige ikke lave så det kan de faktisk godt. Ja. Så havde du ikke noget med køretøjer, kan jeg huske? Jo. Kan du huske, hvor alle de her køretøjer, vi har haft med tiden? Jo. Ja. Og det skyldes jo, at da vi kom under Herren brandvæsen, der kom jeg i materieludvalget ind i Herren, og har været med til at købe de fleste, jeg tror næsten har været med til de biler, vi har nu, og købe dem alle sammen. Og var med til at få dem lavet om. Vi startede jo med en sprøjte og en tænder. Det er sådan en, hvor vi har slanger i, vi kunne købe ud. Og vi ønsker så sådan. Jeg skal bare sige, at den første sprøjte, der var i Sønder Fælling, det med forsikringsselskaber, at de gik ind i at have brandvæsen omkring, så gik de faktisk også ind og betalte det halve af en automobilsprøjte til en brandvæsen. Så det blev der også betalt en halv automobilsprøjte hernede fra. Nu så skal vi se tilbage, hvis det er sådan, vi skal se dem, det var først. Her kan vi lige se lidt af, der fik vi vores første tankvogn. Det var sådan en B-Ford med 3.000 liter. Jo, det var der vand, vi havde med. Det skal siges, at vi har en lille tankvogn oppe, den har 8.500 liter. Ja. Og, men det var jo guld værd bare det at have vand med, fordi som sagt, der var noget ude på landet, dem der havde vandsanlæg, der var noget, der hed duranter, hvor man spænder fast om. Og der var jo mange forskellige. Der var mange forskellige typer. Der var Danregn, der var Bag, og der var et hav af forskellige mærker, for at man skulle have alle dem for at kunne lave en, hvor vi kunne sætte en storskobling på. Så derfor så prøvede vi med en pose, vi fik lavet, der skulle holde. Det gik vel ikke lige så godt, tror jeg. Den sprang i hele tiden, og det kunne ikke holde. Der er jo forfærdeligt tryk på vand. Så det var en kært kommet 10, dengang vi fik en tankvogn. Og så kørte vi med den der B-Ford et stykke 10. Og så fik vi så senere, der fik vi så en Maritankbil, som var lavet ude i Tarm. Hvor de lavede Maritankbiler, og den fik vi lavet om til brandbil. Og i forhold til Falk, så kørte de med benzinbiler, men de kunne ryste i tanke. De var jo ståltanker. Hvorimod dem vi havde, det var jo rustfri stål. Så de gik sådan til. Så, og den fine tankvogn, vi har lige i baggrunden der, den havde man også, da jeg startede deroppe. Det var så flot at køre i den. Når vi skulle her på Sønder Fælling til Kibæk, så når vi kom op til Kirstal, der kørte vi stadigvæk 65 km i timen udrykning på. Der er en hel stribe biler efter os. Så der er så lidt mere arbejde, det vi har i dag. Den fik så navnet Sneglen. Så havde vi vores brandbil, vores første L13, som vi havde helt fra begyndelsen af. Der gik pumpen så. Og herren, de måtte jo så have en repareret. Og det måtte de også dengang i start.
med at være brandvæsenet nede, der skulle pumpen også repareres. Men anden gang, der stod pumpen ikke til at redde. Så var gode råd dyre. Så tog man til København. Der er måske nogen, der kender Lars Larsen, som var en af de brandmænd, der var med på begyndelsen af. Han var med i København. Og det var jo sådan noget her, og sådan her, og så skulle de have den bil. Så de kom jo for at få en pump, men så var den københavnske brandbil, den var faktisk så god stand. Der var jo 2 mekanikere med for herren, og de syntes, jamen, så skulle de da have bilen. Han, som Lars han sagde, skal Formel 1 komme og bilde mig ind, at den koster ligesom en ny. Der skal afslage den bil. Så de forhandlede jo noget om det, men de fik bilen med hjem med pumper og det hele. Og så byggede de jo en ny sprøjte. Og den kommer vi lige tilbage til. Den kommer ret op om et tidspunkt. Og det var vores Københavns sprøjte med el-hejs på vores slange til den højtryksslange, som vi har i bilen, som vi bruger som første slange, når vi er ude. Og det var jo helt fantastisk. Der var bare lige det, at den mandskabsrum, det var sådan lidt forbundet med sådan nogle vinduer, der var, og der var sat sådan et hæt på ind til førerhuset. Vi kaldte den ishuset, fordi at man kunne godt sætte sådan ind, så kunne man kigge ind, hvordan det var derinde. Men det var en fin bil, helt sikkert, og vi var glade for den. Og den kørte de så ind til, de fik den helt nye sprøjte i 2000 og... Den må det være. Det er i forbindelse med os vores jubilæum. Ja, der fik vi en helt ny sprøjte. Der blev lavet i Ringe, og det var en hollændersprøjte, fordi dengang der var det noget af det fineste af pumper, man kunne få. Det var hollandske pumper til brandbiler. Så det var den, vi fik, og det er så den, vi også har endnu. En rigtig fin bil med alt udstyr i. Vi har jo klippeværktøj med, og det er jo bygget op på en helt anden måde i dag, som det var dengang vi startede med koge med slanger og skulle lægge ud. Så den første sprøjte, vi havde hernede, der blev det hele sat op, når søm man bankede op på nogle plader inde i. Og så når man kom frem til en brand, så lå det hele nede i bunden, og så skulle man stadigvæk stå og sortere i det. Ja, det var... Sådan var det jo dengang. Nu blev de jo bygget op med de der ting, der skal holde alting på plads, sådan det flytter sig nogle steder. Og rummene er fordelt i metal, og man kan hive noget ud, hvor der ser værktøj på. Der er sket, men der er jo også en spring fra 73, og så hvor man fik de der biler der, og så til nu. Og så skal vi bare huske ting. Vi snakker om ting, de udvikler sig. Ting, de bliver bedre. Det er meget bedre arbejdsmiljø, det vi arbejder med, sådan nogle maskiner der. Men man fik altså også lukket lille brand i 73. Det kunne også lade sig gøre med det der ting, der var der. Større videnskab er det heller ikke. Altså det er jo således, vand, det slukker jo næsten alt. Selv, det er der mange, der ikke tror, at hvis der er oliebrand, det kan man også slukke med vand. Det behøver man ikke have alt muligt andet teknik til. Ja, det skal ikke gøre det hjemme. Det skal ikke gøre det hjemme. Det kan godt lade sig gøre. Men det er jo sådan, jo mere du forstøver vand, jo større overflade har det, så kvæler det som en oliebrand. Det kan I ikke gøre med jeres vandhane derhjemme. Det kan vi med vores udstyr. Og det kan vi jo godt, hvis de har en af de der moderne. Altså hvis vi skal hjælpe os selv, så tror jeg, det kan lade sig gøre. Men jeg ved ikke, om vi er ved at være slut med hensyn til det med vin og sådan noget med udstyr. Fordi så kan Bo fortælle lidt om i dag, det er en helt anden måde, man driver brandvæsen på. Han var inde på det med hensyn til det der med, at der er noget, det her ren brandmand i dag. Og man skal jo vaske sig, når man er færdig ude ved en brand, så skal man tørre sig af og gøre ved, at man skal af med sit tøj. Sådan er som undertøj, så skal man have en ny dragt på, når man kører hjem. Og det er jo fordi, at vi har jo oplevet desværre, mange brandmænd bliver ramt af kræft, fordi at de er gået ind i alt det der røg igennem mange, mange år. Og selvom vi bruger røgdykkerudstyr, så er det jo samtidig ikke slår til helt, fordi at så mange gange, hvis vi er ude til en markbrand, det er ikke til at rende med det på
hele tiden. Så vi får jo samtidig en røg. Men i dag, der er der strenge regler, hvordan det fungerer. Og det er kun godt. Og lige stande med, at hvis vi skal op og kravle et eller andet, så kommer der en stigvogn med det samme og hjælper os. Det der kravle rundt på taget, sådan som vi gjorde før, det må man simpelthen ikke lade. Men det kan Bruno så lige fortælle lige om. Ja, der kommer meget mere arbejdssikkerhed i det nu. Han siger, at man kravler rundt op på taget. Da jeg startede bare for 24 år siden, havde vi ikke noget, der hed faldsikring. Når vi skulle til en skorstensbrand, så foregik det ved, at vi satte en stige op på taget. Vi hænger en ryggenstige. Vi satte bare en stige op på taget, så ind der rodsikring. Så kravlede vi 2 mand derop med en jernkæde og en kugle, og så sænkte ned i skorstenen for, så stod vi op på ryggen deroppe. Så stod vi så og kørte den op og ned. Og sådan en kæde, jernkæde, når der var en skorsten, når den kom op, så er den ikke rødglødende. Den er faktisk helt hvid. Så varm er, og vi har brandhandsker på, vi har skorstensfejr handsker udover. Og der er så ved at gå ild, når det kommer op. Og så kan jeg huske en lille juleaften, at Ken Kjær og mig, vi stod op på ryggen ude ved Karster, og ude på ryggen. Det blæste rumren til, og vi kunne ikke få den her kugle igennem, fordi der er iskern inde i skorstenen, der var faldet sammen. Og det blev bare varmere og varmere dernede ved skorstenen, så vi var bange for, at skorstenen skulle flække. Så vi skulle have noget gennemtræk i det her, så vi skulle slå hul i det her. Så fik vi sådan 6 meter damprør op på taget. Fik vi den hejst op i luft, og skorstenen gik hertil. Så fik vi den hejst op i luft, og vi står med fødder ude på hver side af ryggen. Så får vi den sikkert dernede, og vi får slået hul i, og så kommer der varme. Og så skal vi have den her jernstein, den her jernrør op igen. Hvordan den kommer op, der er den altså helt hvid i enden dernede, fordi den er så varm. Og hvor handsker de brænder, men vi kan jo ikke bare smide den, for vi står jo op. Så vi må tage den her med, så vores handsker de brænder, og så lægge den lige så stille ned og tage for de andre kunne fat i den dernede. Det går ikke i dag. Ej, heldigvis så må vi sige, at der er kommet en helt anden orden på det. Det gælder jo vores helbred, og det gælder vores sikkerhed. Vi skal ikke have nogen, der skvatter ned nogen steder. Så det er rigtig, rigtig godt, det er blevet sådan. For i min tid, der kravlede vi også rundt på tagen, og samtidig så kravlede vi op af sådan en pandeplade der, og så var det måske regnet, og så jeg har da prøvet at komme ned, og heldigvis var der lige ved tagrenden der lige kunne holde den fødder der. Og heldigvis var jeg jo ikke den tungeste, så det gik. Men der har der været nogle forskrækkelser indimellem. Og jeg kan også sige, at sådan, der er altid 2 mænd, der arbejder med en stige. Der er altid en, der rådsikrer den og sådan noget, og det har jeg selv prøvet heroppe, hvorfor man gør det. Oppe på øverste etage, heroppe, vi havde en automatalarm heroppe en morgen, jeg havde travlt, jeg skulle på arbejde, jeg skulle skynde mig. Og så er jeg oppe på loftet for at se efter den her detektor deroppe. Den får jeg faktisk giftet. Så kan jeg ikke få forbindelse til dem, der står nede ved den her terminal, vi har nede i kælderen hernede. Så siger jeg til Leif Kjær, kan du ikke lige rende ned og sige til dem, nu er han skiftet, de kan godt sende den drift igen. Så står jeg så lidt deroppe, der er gået her. Jeg har travlt, jeg skal på arbejde, og ja, når jeg har skiftet den, så virker det jo. Så kravler jeg ned ad stigen. Så jeg tager den hurtigste vej med at stige, skal så siges. For stigen forsvinder under mig, da jeg kravler ned. Og så når jeg lige blev fat i gangbroen, det vil sige, at min arm er helt fuldstændig revet i stykker af det. Og så vender jeg rundt i luften, og så lander jeg oven på stigen på ryggen. Og jeg kan bare mærke, at der er et eller andet helt galt med det samme her. Jeg skriger simpelthen. Kroppen den kører bare simpelthen. Og så får jeg min radio, den ligger et stykke fra mig, den kan jeg ikke nå, jeg kan slet ikke bevæge mig. Så får jeg fisket min telefon op af lommen, den er så slået i stykker. Så til sidst, hvor jeg gav mig så meget, at jeg lige kunne få fat i spids af antenne af den her radio, så var jeg galt, radiovagt, jeg skal have en ambulance. Og det kommer de så med, der er så nogen, der har hørt det her skræmmende og råben og sådan noget. Så den der ambulance kommer og henter mig, jeg kan få springbord og bare ud til Herning. Og komme igennem scanner derinde og komme ind og siger til mig, at du er nok sluppet heldig, tror de, fordi de tror bare, det er slag, jeg har fået. De kan ikke sådan lige se noget. Men der kommer en, der er ekspert, jeg kigger det her billeder der, så jeg skulle lige vente lidt. Jeg ligger stadigvæk spændt fast, uden tøj på, det de klipper af mig det hele. Lige så kommer der en mand hen og stikker hovedet ind over mig, så siger han, goddag, hr. Knudsen Jensen, siger han så. Jeg vil gerne ønske dig en god juleferie, sagde han så. Det var 1. oktober. De havde fundet 15 brud på cirka 10 ribben, og min første tanke det var, hvorfor kunne de andre ikke se en? Ja. Så det koster 118 sygedage. Ja. Derfor har man en rådsækning på en stige. Også når man går hjem i sin have og fælder sine træer. Jeg kan lige sige i den forbindelse, at vi kommer ned til Bruno der. Det er først, vi siger til ham, Bruno, tag det roligt. Vi skal lige have det fri. I skal ikke røre mig! I skal ikke røre mig!
Ja, det er vi så nødt til, for du ligger oven på stien. Og ja, det er altid svært, når der er nogen, der kommer galt sted, at man ligesom kan få dem til at forstå, at vi kommer for at hjælpe dem. Vi kommer ikke for at presse dem ned i stien. Det føles så. Men det lykkedes os, og vi fik ham ud i ambulancen. Og det var jo egentlig hernede i Bruno, det skete. Ja, det var lige over på øverste etage. Øverste etage, på røg ned. Nå, John, vi skal tilbage til sport. Folk de skal hjem i sengen på et tidspunkt en gang. Jeg har stadigvæk lidt. Vi snakker noget om, at der er sket en stor udvikling. Vores kære politikere, de har det jo med at lave lidt reformer og det værste ting en gang imellem. Tilbage i 12-13 stykker, der bestemmer man sig til, at man gerne har regnet på, kan vi finde nogle penge i vores beredskaber? Kan vi gøre det her mere smart? Kan vi gøre det mere effektivt? Så derfor hører man Deloitte til at kigge på og lave en budgetanalyse på det her, eller på strukturanalyse på vores beredskaber, for at se efter, er der noget, vi kan gøre bedre? Og de kommer så frem til, at man lægger en masse selskaber sammen, sparer en masse ledelse, man får en masse know-how ind med hinanden og indkøber alt muligt, hvad man kan lave sammen. Og så der går man så fra 87 til 24 beredskaber her i Danmark på det tidspunkt. Og der var nogle kommuner, ligesom kommunesammenlægningen vi havde, der var nogen, der ikke kunne finde ud af de her beredskaber. Hvem skal vi arbejde sammen med? Hvem skal vi lægge sammen med? Så man måtte faktisk ind sådan tvinge nogle af dem lidt sammen. Men det gik rimelig godt her i det, der så kom til at have Brandreden Midt og Vest, som vi er en del af i dag, hvor Ringkøbing-Skjern og Herning Kommune og Ikast-Brande Kommune, de slog sig sammen om at lave Brandreden Midt og Vest i det, man kalder en paragraf 60-selskab, en kommunal ejet virksomhed, eller hvad hedder sådan noget, ja. Og vi har vores hovedkontor ligger jo, altså stationen, det er jo Herning, der ligger derinde. Det er stort set, der det hele kører ud fra inde, hvor vi har vores beredskabschef, Kim Memmelund, der sidder derinde. Han var jo beredskabschef i Herning også før. I Danmark, der har vi flere beredskaber. Vi har det primære beredskab, der er det kommunale, hvor vi er under, hvor vi kører ud til alt brandredning, trafikuheld, forureninger, redningsopgaver på vand, nogle steder, i kyst, indre. Og vi har 106 brandfolk på vagt her i Brandredning Midt og Vest, døgnet rundt, hele året. Altså, de skifter I til, eller hvad? Det er sådan lidt forskelligt fra station til station, hvordan vi kører. Hernede, der kører vi vagt hver 3. uge. Det vil sige, jeg som holdleder, det er derfor, jeg har en rød vest i øvrigt. Jeg har vagt hver 3. uge fra mandag morgen til mandag morgen. Brandfolkene er faktisk gået over til, at de har kun vagt i weekenderne. Men vi har alle kaldt, så alle bliver kaldt, når der er noget. Så går vi ud fra, at der kommer folk nok. Hvis det ikke gør det, så kan de faktisk inden for alarmstranden se med det samme, at det ikke kommer nok, så de kan slå flere ud andre steder fra. Det kommer vi lige tilbage til på en anden tidspunkt her. Vi har et stangsberedskab, det er Beredskabsstyrelsen her i Herning, som primær, der kører ud og hjælper alle mulige opgaver, specialopgaver, de har. Man drømmer ikke om, hvad de har udstyr. Det er vanvittigt, hvad der vil poste i dem. De rejser jo også ud i verden og hjælper til jordskælv og alt muligt. De hjælper politiet med hændelser, blandt andet drab og sådan noget med afsøgning af områder og afspærring og afsøgninger. Og de har 14 mand på vagt dagen, alle dage i året. Og det er selvfølgelig primært værnepligtige, der er derinde. Så har vi vores præhospital, det er vores ambulancer og akutbiler og det værste. Dem møder vi også ude på vores opgaver, når vi er ude. Der er nogle, det vi kalder peaks, altså det der udkald, vi får, der automatisk kører ambulancer på. Der er nogle politi kører automatisk på. Det er lidt forskelligt, hvad det er, de kommer ud til. Men selvfølgelig er det primært trafikuheld, vi møder dem til.
Og ja, dem har vi en fantastisk samarbejde med. Der var så en gang, John havde ved at knurre lidt, der de ville ikke være falkfolk. Det er jo om falk, der også har ambulancer. Dengang jeg startede hernede, der var det faktisk sådan, at falkfolk, de snakkede ned til os, når vi var ude på pladsen. Når vi stod ude til en trafikuheld, så kunne de godt snakke ned til os. Men de var ikke bedre. Der blev også snakket ned herfra. Ikke? Jeg kan huske, at vi var til en trafikuheld en gang, hvor der er en falkmand, en ambulancemand, der spørger en af vores brandfolk, kan jeg ikke låne din lommelygte lige? Jeg skal lige se hernede. Har du ikke en lommelygte, siger han så der. Kan I ikke få en lommelygte ude ved jer? Der sidder så en menneske fastklemt i en bil. Så skal man lige have stunken til den anden, om de ikke får udleveret lommelygter. Det ser vi simpelthen ikke i dag. Vi har en fantastisk samarbejde. Folk de er ligeglade, hvad der står af firmaer, man kommer fra. Ja. Så har vi Danmarkskort, som løb efter, man lader de her beredskaber sammen. Og det er jo det her, der er interessant for os. Så vi kan godt se, at det er jo en kæmpe område, vi har. Det eneste større beredskab, det er Nordjylland. I er dem, der dækker anden flest kvadratkilometer. Og vi var faktisk til brand ude i Stegro en gang. Vores indsatsleder, der dækker Herning Kommune. Det er sådan, der er en indsatsleder i hver kommune. Der var vi til brand ude i Stegro. Så gik han ind i Haderup. Der havde han 74 km til næste brand derude fra. Så det er sådan noget en afstand, vi snakker om i dag. Er det så godt? Hvis vi så har beredskab, som jeg sagde, vi har et stort område i knap 3600 kvadratkilometer. Vi har lige knap 190.000 indbyggere, vi servicerer. Der skal man lige tænke på, ude på Gamle Holmsland Kommune derude, når vi er i sommerferien, der er lige så mange mennesker derude, som der er i Herning, når alle sommerhus de er fyldt derude. Så har vi 15-17 stationer. Grunden til, at der står 15-17, det er, fordi vi har 15 brandstationer, vi har 17 stationer. Vi har 2 frivillige enheder, der ligger en i Herning, der ligger en i Ringkøbing. 28 fastansatte, primært i Herning. Kontor, forebyggelse, ledelse, værksted, uddannelse. 245 deltidsansatte og 70 frivillige, dem kommer vi også lidt tilbage til. Så har vi cirka 1000 udkald om året, og 2000 brandsynsobjekter, som det hedder. Det er blandt andet sådan en bygning som det her, hvor de er ude og syne bygninger. Og oppe ved mig i hallen, når der er festival, så skal de også have det gået igennem for tingene i orden. Jeg kan sige, at hernede, der plejer vi at sige, at vi har cirka 45 udkald om året. I 24 havde vi 34, og i sidste år havde vi 54. Så det er svært at sige, hvor mange vi sådan har. Og det er meget bredt delt ud, hvad det er for nogle udkald, vi har. Jeg har prøvet et år, hvor der var 19. Ja, og jeg har prøvet et år, hvor der var 74. I 2018 var en fantastisk år, dejlig varm sommer. Så vi ser stor geografi, ikke også, og det kræver mange stationer på det, vi har her. Og vi ser hernede, vi dækker godt 8% af landets areal, men vi har kun godt 3% af landets befolkning. Og det er på den måde stationen i del på. Dengang vi fik den sammenlægning, der var mange kommuner, der var nedlægge stationer, flyttestationer. I Brøndering Midt og Vest, der havde vi store problemer med, fordi geografien gjorde, at vi blev nødt til at beholde det. Der var lidt snak, skærm tarm, hvad gør vi dernede, fordi de ligger så tæt på hinanden. Men tarm kunne simpelthen ikke nå at dække op, det de skulle, og de andre kunne ikke nå at dække den anden vej. Lem og Fældborg, det er det, man kalder hjælpestationer. De har kun en automatisk sprøjte, som vi, så vidt jeg husker i dag. Jeg er lige lidt tvivl faktisk. Og ude i de sande herude, der har man jo bådberedskab ude også. Og der er også en i Herning. Herning er jo en... De har for mange søer, de har for meget vand, Herning. Den er lidt svær at se på den her, men det er vores lukningsområde, vi har her. Nu kan jeg bruge min pind her. Hernede. Vi dækker jo det gamle Åskov Kommune. I dag, der er det ikke noget med kommunegrænser at gøre, hvem det er, der kommer og hjælper. Det er afstand fra brandstation til hændelse.
Det vil sige, hvis vi ser ned, det sydlige del hernede, der har vi fået hoven med i stedet for. Det havde tarm før. Men vi er hurtige i hoven, så vi har fået hoven dernede. Vi har mistet lidt nord for Kibæk og ude ved den anden side af Karstoft, fordi der når Brande og Herning, det er hurtigere. Vi har Borges by i dag. Vi har en god stykke ud mod Søndommen, selvom det er jo faktisk en anden slutning. Det er jo Trekant Brand, der har det derude. Men vi er tættere på derude, så er det os, der bliver kaldt derude. Og det er det samme, hvis nu, at vi er kaldt ud til en brand eller os, så bliver bare nærmeste station. Så kan de simpelthen se derinde, når det er, at vi er ude at køre, så bliver den næste nærmeste station slået ud automatisk. Det kan de simpelthen se derinde på alarmcentralen. Men alt i alt, så har vi faktisk fået et lidt større slukningsområde. Vi har jo Borgeslejren. Den var vi jo lige hygge os ud i her for et par uger siden. Det gik lidt stærkt. Den ene af de der kommandanter derude, han stod og sagde til mig, I kan bare køre op for enden af ild deroppe, så kan I starte med at slukke deroppe. Og stod og for enden af inden af jeg kunne ikke se derude. Hvad var det? 35 eller 36 hektar eller sådan et eller andet, der brændte af derude. En deltidsbrandmand, han har en hovedarbejdsgiver. Min det er Sønderfældenhallen. Dengang jeg startede, der skulle man arbejde i Sønderfælden. Der var ingen pardon. Du arbejder i Sønderfælden, du lever i Sønderfælden. Vi har vagt hver anden uge dengang. Det var ikke der, hvor selv og sommerferie til fruen. Og de fleste, eller folk, de har arbejdet hernede, og de boede hernede. I dag, der er det sådan, at man kan godt arbejde uden bys, og så falder man bare ind i beredskabet, når man kommer hjem. Det samme, vi har også haft et par stykker, der arbejder på Hjelmen, der har kørt med os, der har boet en fra Tarm. Han var brandmand i Tarm, så kørte han med hernede. I Skjern, så kørte han med hernede. Vi har haft brandfolk her i Sønderfælden, der har været i Hvidebæk, sågar i Vejen, og har kørt med beredskaber dernede. Så kan man godt veksle med hinanden i dag. Så er man bare med der, hvor man er. Og det er ikke for at skræmme jer, men jeg skal lige fortælle, at vi er 4 mand, der arbejder i Sønderfælden nu. Så når jeg tager ud og cykler en tur her, når det er godt vejr her, så vil de andre gerne have hjælp udefra. Og så vi har Eva, hun er arbejder om natten, så hun er tit hjemme der om morgenen, der sover. Så kommer hun også som regel også. Vi får timeløn ved udkald, minimum 2 timer. Det vil sige, hvis vi møder på brandstationen, og vi får at vide, når vi går ud af mars, der er ingenting alligevel, ikke at køre hjem, så har vi fået 2 timers løn. Så får vi en vagtbetaling, der er noget, der hedder en hverdagsvagt, og der er noget, der hedder en weekendvagter. Og så står der her, en deltidsbrandmand, han kunne væk en 15-20 timer om året for sin hovedarbejdsgiver. Det kommer nok lidt andet, hvor man bor henne. Og også det der, hvor lang tid det tager, det er svært efter, hvad det er. Jeg tror, det er lavt sat med 60 i gennemsnit. 60 minutter. Vi snakker lidt om, at tiderne har ændret sig. Vi går meget op i sikkerhed. Det der, det er også hjemme for mig, ja. Det der, det går ikke i dag. Da jeg trådte ind på brandstationen første gang, jeg overtager jobbet fra Hans Jørgen Fransen, så jeg overtager også hans tøj. Så siger jeg, så tager jeg lige og vasker det, inden jeg starter. Nej, siger de andre, det gør du ikke. Man skal ikke vaske sit tøj, fordi så ødelægger de der ting, fiber og sådan noget, der er i tøjet, og det er vandtæthed, der er i det, og brandstationen skal skulle lugte af røg. I dag må brandstationen helst ikke lugte af røg. Der er giftstoffer, der er partikler og alt muligt i det her. John har snakket om, at der var overdødelighed med brandmænd. Der er masser af kræfttilfælde blandt brandmænd. Jeg kan ikke huske tallene på de forskellige ting, der er. Men vi havde en øvelse for nogle år siden, hvor det blev fremlagt det her, fordi vi skulle til at gøre os selv ren, inden vi tog hjem. Også en mærkelig ting at skulle gøre. Men så står de og fortæller os om forskellige typer af kræft. Hvor stor en procentdel det er højere ved brandmænd. Der var en af dem, der var 400 gange større ved brandmænd, end der var ved almindelig befolkning. Og man kan godt mærke, at folk, det er bare træls at høre på, når man sidder der. Fordi du vil gerne lave det der
så du har ikke lyst til at høre det. Ligesom en ryger, der helst ikke vil høre, at det er farligt at ryge. Så har han lyst til. Så begyndte han så at fortælle, at mange steder, der var galt, det var i kravekanter. Altså der, hvor vi har bløde hud, det var i armehuler. Så kom han med det berømte ord, at sådan noget som forhudskræft, at det var også en, der var hyppig. Og der kunne man godt se folk på vores station, så begyndte de at lytte efter. Ja. Så i dag, der gør vi os ren, inden vi tager os hjem. Inden vi tager hjem, vi tager det værste af vores af. Der er ingen, der sidder uden en apparat inde i sådan en bygning der. Selvom der ikke er ild længere, så er der masser af partikler i luften. Når vi er færdige som røgdykkere, har været i tæt kontakt, som vi siger, når vi har været inde i et eller andet i tæt kontakt, så når vi kommer ud, så vil vi tage vores maske af, så får vi støvmask på, så står der en over for os med støvmask på, handsker, forklædt og det hele. Så får vi vores udstyr taget af, simpelthen så vi står kun i underbeklædning. Altså det tøj, almindeligt tøj, vi har indenunder. Det er ikke kun bare i undertøj. Vi må godt beholde det tøj på, vi har indenunder. Det er ikke ret meget ved, når der er 10 graders frost, og du har været inde og arbejde derinde, for det tøj der, det kan du også ikke ånde i, så du er drivvåd indenunder. Og så skal man have vasket sine hænder, man skyller sine støvler og vasker tingene af, og alt tøj, alt udstyr bliver puttet i poser, forseglet, og så kommer det til Herning og kommer ind igennem vasker derinde. Hver gang, at du har været i kontakt med os, så bliver tøjet gjort rent. Vi vasker ikke selv tøj på brandstationen deroppe længere. Jeg skal simpelthen lige have en glas vand. Apropos brand. Ja, vi drikker stort set kun vand i dag. Det er også en af de der ting. Der er mange gode ting med ting nye, der siger det. Der er mange dårlige ting. I gamle dage, når vi fik en automatalarm hernede, så snart vi landede i døren hernede, så stod der en ude med en bak med øl på til os, så vi ikke kunne få en øl, fordi at de vidste godt, at der ikke var noget. Så lige for at sige undskyld, for at vi skulle køre hernede, så fik vi en øl. Det sker ikke i dag. Vi må slet ikke drikke alkohol i offentligheden i vores tøj. Ja, det er træls. Men alt tøj, udstyr, det bliver sendt ind og gjort rent derinde. Har der været asbest? Er der været asbestplader, der er sprunget? Så kommer der en gul asbestbånd på det og bliver sendt til specialrensning. Fordi at de her asbestpartikler er vi jo blevet meget, meget opmærksom på. John, kan du huske mere, hvad jeg skulle sige til det der? Jeg er lige blevet hægtet af. Jamen, jeg synes faktisk, du gør det godt. Det er mere end forventning, synes jeg. Det er mere end jeg kan huske. Det er sådan, at brandfolk, de er sådan lidt modsat af alle andre. Jo varmere det bliver, jo mere tøj tager vi på. Jo mere pakker vi os ind. I gamle dage, dengang John han startede, jeg skal faktisk sige, jeg har også været brandmand som dragt, jeg er med i Beredskabsstyrelsen, der havde vi sådan noget på, når vi skal øve. Det er det, man kalder en svenskerdragt. Og det er kun én lag stof. Ja, og i dag, der er der 5-6 lag i noget af det, vi har. 4 i hvert fald. Sådan en dragt der, hvis du kommer i direkte kontakt med ild med den der, så tror jeg faktisk ikke, der er ret meget dragt tilbage. Hjelmen kunne jeg ikke forestille mig var særlig behageligt, når det bliver rigtig varmt, og den der stålkugle oven på din hoved, den bliver varmet op. Det er faktisk sådan, når du er inde i sådan en brand, og du bliver varmet sådan op, der er sådan en varmepåvirkning derinde, at du bliver sløj, når du kan godt føle sig lidt sløj, men det føles sådan lidt feberramt, fordi du bliver varmet op, simpelthen kernetemperatur bliver varmet op. Men så har vi vores fantastiske dragt her. Den røde vest er kun for lige at vise, at det er holdlederen. Det er ham, der bestemmer. Det er mig, hvad tredje. Ja, det er godt. Så har vi en hjelm. Og vores maske her. Dengang John han startede, der var bare sådan små kubler her, man kiggede ud af. Så vores dragter, det er jo en inaktiv... Det er jo en inaktiv stof, der er her. Det vil sige, at du kan godt sætte lighter til det. Så du kan godt brænde hul i det. Så når du fjerner lighter, så går ilden ud. Nu tror jeg ikke, at den dragt, der har sådan nogle røde mærker. Hvis I ser nogle brandmænd en gang, så kan de godt have sådan en helt røde skuldre. Det er bare fordi, det er varme. Så kan de godt begynde at ændre lidt farve. Så har vi støvler, der er søm og syrefaste og sådan noget. Og så vores kære røgdykkerapparat med en 6 liters flaskepump, der er pumpet op med 300 bar. Og så er det altså bare kravle ind i sådan en brand der,
Og vi plejer jo at sige, at livet starter ved 350 grader. Og når du så er derinde, og du får det her udstyr på, så siger man så cirka, at de 25% af din ydeevne, den har du fjernet, ved du være på. Det ligger en almindelig, jeg prøvede faktisk en gang at veje mit tøj, støvler med apparat og hele. Det vejer så 21,5 kilo, nej 23,5 kilo, da jeg fik det vejet. Og som sagt, så kan man ikke ånde i det. Så vil det kloge mennesker nok sige, det ville sgu være en dum ting at tage ud og løbe sådan en. Men afprøves det skudt jo. En sommerdag omkring Fuglsang 5 kilometer. Og det var varmt, kan jeg sige. Og jeg havde sådan budgetteret, det var faktisk rigtig dumt, for at sige det rent ud. Jeg havde budgetteret med, at det her 5 km, det vil nok lige gå lidt ud over hælene. Men jeg har ikke løbet en kilometer, der kan du mærke overhovedet, det er lystelser nede på hælene. Men jeg kom der igennem. Så har vi en udrykningssammensætning, som står her i dag. Det er jo også forskelligt fra station til station. Udkald, hvad det er, man skal ud til. Vi har vores kære indsatsleder, og vi har vores holdledere. Jeg plejer at sige det, byg det op som en fabrik. Du har en fabrikschef, og du har en værkfører, og han har nogle folk, der arbejder for sig. Fabrikschefen kan godt have flere værkfører under sig. Men indsatslederen bliver kaldt ud. Han har 1 minuts beredskab, og har bil med hjemme, tøj med hjemme, og springer afsted. De andre, vi har 5 minuts beredskab. Nogle steder, der kan man sætte den op til, det er 8 minutter i dag, at den bliver lavet om til her i nogle tilfælde, fordi man siger, så kan man få brandfolk længere udefra. Så kan det være sådan, at første køretøj skal være kørt for 5 minutter, og så den næste går vente til 8 minutter. Det vil ikke redde os ret meget, hvis vi siger 3 minutter uden for Sølvfælden. Det er ikke ret mange folk, vi kan finde der. Det er jo sådan, alle brandstationer næsten mangler folk. Og heroppe, der kan vi godt bruge 3-4 stykker mere i hvert fald. Særdeles nogen, der arbejder i byen. Så kender I nogen? Jeg ved ikke, sidder der nogen, der er ikke nogen her, der har lyst til det lige nu, eller der lige kan finde tid til det. Men vi kører altid en automobilsprøjte afsted, og så kører det så ud med, hvad det er, vi skal køre ud til. Alt efter det er. Heroppefra kører vi altid med det. Med en tankvogn afsted også. Og så har vi vores slangetænder i en kort periode nu. Vores slangetænder forsvinder heroppefra. Men vi laver nogle nye slangetænder, der skal stå af. Jeg er simpelthen i tvivl om, det er Herning og Ringkøbing, eller hvor det var, den lige skulle stå henne. Men der skal være en i Herning, næsten sikker på. Det er jo sådan, at når vi kører ud og slukker vand, så er det jo drikkevand, vi slukker med. Det skal vi gerne sætte, at vi kommer lidt mere ud over, så vi kan tage for åbent vandsted og bruge det, i stedet for at bruge rent vand til at slukke med. Det er jo et eller andet sted lidt en smitteri, at man gør det hele tiden. Men vores slangetænder kommer væk heroppe fra. Men et eller andet sted, vi kan næsten ikke bemande det længere heller ikke. Så alt efter igen, hvad det er, så kan det være, at vi sender stigevogn ud til os. Vi har vores bådberedskab i dag. Og ledelsen, jamen det er jo hver brand, det er indsatsleder, det er holdledere, der styrer slagets gang, det er os derinde, og der hvor det er beskidt inde. Så kommer vores venner fra politiet i dag, de kommer kun derind, hvis der ikke er fare derinde. De må ikke være derinde, hvis det er farligt. Og det er samme med vores sundhedsberedskab. I øvrigt, fantastisk samarbejde med begge parter også. Der er også nogle steder, vi ikke må komme ind, hvis politiet ikke siger, at vi må gå ind. Det er jo sådan i dag, der har man sat op til, at vi kører til det, man kalder store hændelser, farlige hændelser. Man tænker terror med alt muligt i dag. Det er vi alle sammen del af i dag. Det er også selv folk for Sønderfælden. Når man ringer 112 i dag, så hvad? Jo, det hedder 112. Det hed det i hvert fald en gang. Jeg tror folk godt, de kan skille det i dag. Men grund til, at det hed 112 foran, det var fordi, man skulle trykke 1, 1, 2. Nogle de man gik over til 112, så nogen trykkede 100, og så trykkede de 12 bagefter. Det var derfor, man siger 112. Yes. Når man så har ringet, så ryger man ind til politiets alarmcentral, til enten ligger i Aarhus eller Slagelse. Hovedstadsberedskab har selvfølgelig deres eget hovedstad, de skal altid lave et eller andet for sig selv. De har også nogle specialtjenester inden for brand og sådan noget. Nogle gange siger jeg, at de prøver at opfinde ilden igen.
Og når de så får derinde og får at vide, hvad det er en kriminel hændelse, så er politiet, der siger af det. Er det sundheds noget, så går det videre til en sundhedsfaglig person. Hvis det er brand, så går det videre til en, der har noget med brand at gøre. Og det er så dejligt let på vores kære mobiltelefon, når vi ringer op, så kan I se, hvor vi står henne. Men kan de ikke det, så orienterer jeg lige, hvor er vi er henne. Nu kan man ikke lige se billedet derovre, helt over i enden derovre. Den ene der, det er tit, når man står ude ved Søberg, Søkyster og sådan noget, man kan se. Ikke den? Pas ikke for mig, den der. Den. Jo. Og så har vi en vejpæl der, det man kalder en præst. Ved I jo, hvorfor det her en præst? Den viser vejen, men den følger den ikke selv. Og så er man meget ikke det. Eller det selvfølgelig er adresser og sådan noget, ikke også? Ja. Når man så har sagt, at inden af det brænder et eller andet sted her, eller hvad det er, så helt automatisk, hvor du er henne, så vil du sende til en feltvagtcentral tæt på. Det jeg mener, der ligger inde i Viborg og Aalborg, så vidt jeg husker. Er de optaget, så kan man også gå og få en anden sted fra. De kan se det hele derinde. Og de får at vide, hvad det er, så slår de ud. De taster simpelthen ind, hvad det er for en hændelse, det her. Og helt på den hændelse der, helt automatisk, så vil vi slå ud med de køretøjer, vi skal ud med. Det er så lidt i Sønderfælde, der vil slå ud med det samme hele tiden. I Herning, der slår man det ud på forskellige køretøjer. Er der lyd på? Okay. De sender ud, så går det ud til en antenne, der går ud til vores pager, som sidder sådan derude. Der var ingen lyd her. Og I så en, den første af de der pager, det var den, vi fik dengang. En kæmpe stor en med sådan en stor skulderstrop, og så skal vi over på skulderen. Ja. Når den så bliver slået ud, så i dag, så kan vi på vores pager, så kan vi sende tilbage, jeg kommer på brandstationen nu. Så kan de se, når alarmcentralen Bruno, han kommer. Så kan det være en, der taster ind, jeg kommer ikke, så kan de se, hvad der er derinde. Til sidst har man en række af, hvad er det for nogle folk, der kommer. De kan se, hvad vi har uddannelse, de kan se efter, hvad kørekort vi har. Så allerede der, mens vi kører op på brandstationen, så kan ham, der sidder inde på vagtcentralen, se, jeg holder kæft, Sønderfælde, de har kun 3 mand, der kommer. Så han kalder op til indsatslederen, der er i 1 minuts beredskab, og siger, de er kun 3 mand. Skal vi slå næste station ud også? Det gør de i de fleste tilfælde. Så det bygger sådan op, at vi hele tiden kan følge hinanden. De her peaks, som jeg snakkede om nogle gange, det er det, de sidder med derinde. For eksempel, hvis nu der kommer en brand på en bygning, alt efter hvad det er for en slags bygning, så kan der være forskellige køretøjer, der kører ud. Hvis nu for eksempel, vi snakkede om, vi var til skorstensbrand førhen, så stod vi op og dækkede rundt op på en tag. Så gik vi over til at have faldsikring på, når vi stod deroppe. Men der står på sådan en tag med sådan en faldsikring, det er faktisk ikke særlig nemt at stå og arbejde med. Så faktisk helt automatisk på en skorstensbrand, der kører der en stigvogn for Herning og hjælper os. For arbejdssikkerhed i hele tiden. Det er samme, hvis vi kører til trafikuheld. Vores klippeudstyr her, det er til almindelige personbiler, til at klippe det. Det er ikke bygget til lastbiler. Det kan vi sådan klippe med. Der er rent faktisk så nogle af de nye biler i dag. Jeg ved, Volvo havde nogle overgange, den kunne faktisk ikke klippe igennem stolper på. Der skulle vi have tung frigørelse til, altså det er til at klippe lastbiler med. Men det kommer der en trafikuheld, hvor det her lastbilbus, der er på, så vil der automatisk køre en redningsvogn fra Herning ned og hjælpe os. Altså ikke nogen har et spørgsmål. Vi skal snart til at afslutte. Der bliver spurgt til, hvis der er en, der arbejder her i Sønderfælling, der kan køre med ham, så de får en ansættelsesforhold ved os, og så får de en page på os. Og det er faktisk sådan i dag, i Brandrede, der har vi en app, hvor vi også kan gøre på. Jeg får sådan en alarm på min telefon, hvor jeg kan kvittere på, om jeg kommer eller ikke kommer. Og på den, der kan jeg faktisk også godt se, hvem der siger, kommer eller kommer ikke. Så kommer der en udbys fra og arbejder hernede, så bliver de simpelthen kørt ind i vores system. Ja. Vi har blandt andet Carsten hernede i Sønderfælde, der arbejder inde på brandstationen i dag. Han har så en
på hans app en, der kobler på derinde, så han kan komme med ind i Herning også. Nej, får du at spørge om noget? Eller sagde du bare dingen med fingre? Du sagde bare det. Godt. Ole, vi skal til at afslutte. Ja, jeg bliver jo næsten igennem. Vi har en operativ afdeling i Herning, hvor de sidder og... du har ikke så meget med dem at gøre, har du, Hans? Men det operative derinde? Nej, overhovedet ikke. Men de står for alt derinde på vores kontor derinde. Vores uddannelse. Som John sagde, dengang han startede, der var det ikke rigtig noget uddannelse. I dag der kan du ikke slippe for uddannelse. Det er sådan, for at blive brandmand, det er, skal du 2 uger på en grundkursus, for at du må lave noget faktisk derude. Og derefter skal du på en funktionsuddannelse, der tager 4 uger bagefter. Eller 5 uger. Vel lige 20. Når du har grundkursus, så må du faktisk betjene stort set alle poster på en bil. Dog ikke være røgdykker. Og vi skal have overholdt alle vores øvelser hver år. Vi skal have 24 timers øvelser hver år. Det skal vi have. Der er ikke noget med at springe 1 år. Og så i løbet af 3 år, så har vi faktisk gået vores uddannelse igennem. Det er Beredskabsstyrelsen, der ligger, de der øvelser ud, hvad det er, vi skal have. Nu vil jeg lige hægte det her igen. Nå. Hvis nu jeg ikke kommer til øvelse den dag, vi har det heroppe, så kan det være, at jeg kigger ind i vores plan. Vi har en side, vi kan gå ind og se på. Så kan det være, at jeg tager til Tarm og tager den øvelse. Jeg har været i Ikast, jeg har været i Herning, jeg har været i Hvidebæk, og jeg har været i Tarm til øvelser, for at få de der øvelser, der er med. Og vi har også besøger dem hernede. Så sådan kan vi flytte rundt, så det passer ind i vores tider. Så passer det i vores sigende, det er vores radiosignal, sikker net. Og Odin, det der, vi indberetter det hele til. Vi skal jo indberette alt, når vi er ude til noget. Så kan forsikring og særk få udtaget derfra, hvad det er, vi har været ude til. Vi tager billeder hele tiden, når vi er ude, for at vise, det her, vi har lavet, det her, vi har været ude til. Så der ikke kommer nogle spørgsmål. Forsikringsselskab, de har jo den fantastiske evne, de vil gerne slippe for at betale noget. Ja, så har de mødeplan, og det er blandt andet sådan som Boksen, og de har større hændelser derude. Og ja, så driver de alle vores stationer, og faldkontrakter, det er hovedparten, det der vagtcentraler. Og så har vi nogle samarbejdspartnere, de også arbejder med. Vores værksted, hvor, ja, som jeg siger, Carsten Knudsen, der bor hernede, han arbejder inde på værkstedet. De har driften af bilerne derinde, og alt udstyr. De har lærlinge og det hele derinde. De driver noget for Vand og for Herning Kommune og laver det nogle biler. De servicerer stort set alt vores egen materiale. Der er nogle steder, hvor der er virksomheder, der skal ud, og der er godkendt til at lave godkendelse på det her udstyr der. Blandt andet sådan en røddykapparat her, den skal jo gås igennem hele tiden, og det skal man være uddannet i at må gøre. Det er jo vores livsnerve. Så kører de en masse slukkerservice, altså det vil sige sådan noget brandmateriale rundt på virksomheder. Jeg har blandt andet dem til at slukke, altså herovre, alle vi sager op med mig. Og så kører de kursuser, førstehjælp og diverse sager, og de kører også kursus for vores egen brandfolk, uddanner vores egen brandfolk. Det er billigere selv at lave det, end at gøre det andre steder. Har vi ikke tid til det, har vi ikke folk nok til at samle hold, så kommer man andre steder hen. Og det kan være i Randers blandt andet, op med Falk derovre og få sin uddannelse. Det er ikke farligt at komme derop, John. Jo. Så nævnte jeg de frivillige. Det er vores rigtig, rigtig gode venner, fordi det er dem, der kommer med mad til os, når vi er ude til brand. De har simpelthen store køkkener, så når de har mad lavet i forvejen, så når de kommer ud til større hændelser, de kan komme ud med nyt tøj til os. De har også folk, der er uddannet, der kan komme ud og supplere os til vores opgaver derude. Så står der førstehjælp. De tager rundt mange steder og laver førstehjælp. Blandt andet nu har været håndbold i Boksen. Hvis I har været der, nogen af jer har været derude, så nogle førstehjælp rundt derude. Det er vores frivillige, der går rundt derude. Nu vil jeg hægte det igen. Det var lige det med forplejning, og John og mig, vi stod lige snakket før. Dengang jeg startede op, der blev der ikke snakket særlig pænt om dem her. Fordi folk, de synes bare,
Det er jo vores svar på hjemmeværende. Men i dag, der er det en professionel organisation, hvor det bare spiller, og det er i orden. Det mad, de kom med dengang. Nogle gange ude til brand, hvis de kom ud, så fik man fladeste gruppe med en flad pålæg på. Eller kom de med det, vi kalder guldagskanonen, og har lavet dødens gryde. Og det skulle man leve af, at skulle arbejde så lang tid. Det er der ingen, der kan leve på. Så vi havde en god frivillig her i Sønderfælden til at lave noget også, der hed Klodshans. Og alle elskede at komme der og hjælpe Sønderfælden, og fik mad for Klodshans. Og Inga sagde hver gang, nej, det har jeg ikke tid til, nej, det kan jeg ikke. Og lige pludselig var der bare mad til 20 mennesker. Så nu er jeg så set igennem det der. Så står der spørgsmål, hvis der er nogen, der sidder og brænder ind med noget, ind til John eller mig. Mogens? Hvor mange er I tilknyttet Bøllinge brandstation? Lige nu der er vi 11, er sådan vi er nu. Og vi skulle være minimum 15. Vi vil gerne være mere end 15. Ja. Det er jo sørgeligt at sige, at det er blevet sådan, at i de små byer, der de unge mennesker, de tager jo andre steder hen. Og mange har arbejdet andre steder. Ja, jamen det kunne det ikke rigtigt sådan. Det der, hver gang man spørger nogen anden, kunne det være noget for dig at være brandmand, så der er ingen, der vil låse, nej, der er ikke tid til, og jeg skal ikke være det der. Altså, vi andre lever også et normalt liv. Det er ikke sådan noget, der hæmmer os ret meget i hverdagen. Vi har selvfølgelig, når vi har vagt, så vi ikke kommer afsted. Skal man et eller andet, så kan man som regel bygge med en anden en, der kan overtage vagten. Så det er sjældent, det skal jeg være nødt til at sige, jeg kan ikke komme nogen steder. Jeg kan stille. Skal jeg vel sige, det er det så? Ja, det er det, vi siger så. Så vil vi ganske taktilt høre på os. Og håber, det giver bare en lille smule mening. Absolut. Jeg kan lige tilføje, dengang vi sendte de der hjelm rundt. Vi har jo sådan med, at alt skal have øgenavn. Ligesom der er mange personer, der har øgenavn. Den her kaldte vi scooterhjelmen. Men det var faktisk en rimelig god hjelm. Den beskyttede godt ned omkring ørerne og sådan noget. Men de blev meget, meget bedre, de nye hjelme der. Det er en helt andet, der har på. Men sådan forandrer ting sig. Ja. Er I færdige? Ja, det er helt færdigt. Så har vi et par flasker. Jeg ved ikke lige, hvad jeg regner med. Så får jeg i hvert fald 2 flasker. I får det også. Og jeg også 2 flasker. Hold da op. Ja, der er 2 hver. Vi er jo vi skulle jo deles om det her. Ja. Men det er vi glade for. Ja, det var godt. Ja. Og Vi siger også derfor er I 1000 glade tak. for det. Det vil vi gerne, det var spændende. Det er sådan lidt anderledes at være brandmand der, kan jeg nok høre, som det var dengang jeg startede. Ja. Der er mange ting, man skal tage vare om. Men det er kun godt. Ja, det er rigtig flot, ja. Og I er selvfølgelig stadigvæk velkommen til at komme med spørgsmål, hvis der er et eller andet lige pludselig popper op.